Jeg er set inden for nøje. Der er der stil over. Du skal bare pusse skoene. Min mor siger altid, lad være med at forstyrre folk, der snakker sammen. Der er kun Italien, der både har fremstillet Lambrusco, og både drikker sig mig, er det, og ingen kender sig ved. Så hvis du starter, skal jeg tage. Så bagefter har vi to hvideviner fra Norditalien. Der findes hvidvin over det hele, men Norditalien, det er et klima lidt køligere og så lidt bedre for. Det vi er en ung vin, det også vin for de sidste 5 år. Du er helt vel, jeg er ikke så rolig. Men det her, det er elites vin. Bare det får det til morgen hver gang. Der er også et spørgsmål. Jamen, jeg vil bare spørge, er det nogen god idé at åbne sin rødvin et par timer før, at man får gæster, eller har det nogen effekt? Hvis man kan holde sig fra flasken, ja. Den mængde luft, der kommer ind i vinen, det er meget lille gennem den overflade, der er. Så i sådan en situation er bedre at hælde det i en karaffel, eller vente lidt og sådan en stor glas og putte det. Flere begavede spørgsmål. Oprindeligt fodbold englandes, fordi vores mænd, de er aldrig hjemme. De sidder altid herovre. Så kan vi jo lige så godt mødes og synge en lille sang. Din yndling. Det er mig.